I Ringsted ligger der et museum, Ringsted Radiomuseum, for selvfølgelig er der også et museum, der kun handler om radio, om radioer og alt, hvad det er fulgte. Det museum skal vi besøge, og der får vi historien om en udvikling, der strækker sig over 100 år. Historien om radioen og alt, hvad det er følger, alt mulig teknologi, som udspringer af samme idéer. Vi får historien om fjernsynet, og alt det skal vi ind og høre mere om, men selvfølgelig, hvem er bedre til at fortælle den historie? Det er dem, der går og passer det her Ringsted Radiomuseum til daglig. Så værsgo. Velkommen til Ringsted Radiomuseum, som er lokaliseret her midt i Ringsted by, tæt op ad det gamle vandtårn. Det er inde i en bygning, som er en gammel kirkebygning fra 1901. Vi har åbent hele sommerhalvåret fra maj til oktober. Museet er drevet af en række entusiastiske medlemmer, som gør alt for at holde det levende, få apparater til at fungere, så vi kan demonstrere levende miljøer, lyd og billede. Så lad os gå ind for igennem våbenhuset. Radioen, vi ser her, er Philips første radio, der kom i 1931-32. Og den var lidt speciel, fordi at i forhold til tidligere radioer dengang, så skulle man have en separat højtaler, og så stod kassen i siden af. Her der er både højtaler og det hele indbygget i, så det krævede kun, at man havde en stikkontakt og en antenne og noget jord. Så kunne man spille. Radioen, vi ser her, det er fra det norske Tandberg, som mange kender op igennem 60'erne, 70'erne og 80'erne, for deres gode båndoptager og sådan ting. Det, der er lidt specielt ved den radio, det er, at den har jo tilhørt Stauning, og det er faktisk ham, der har siddet og drejet på de knapper, som vi nu ser her, at vi selv prøver at dreje på. Og han fik den i 65 års fødselsdagsgave af fagbevægelsen i 1938. Prisen dengang, det var 495 kroner, og det svarer til i dag til en pris på 18.300 kroner. Radioen her var, kan man godt sige med nutidens øjne, meget pædagogisk, fordi hver gang man drejede på knappen til et bestemt bølgeområde, så var det kun det, man hørte på, der lyste op. Radioen her, det er en transportabel rørmodtager med nogle små bitte batterirør, som det hedder, fra firmaet, der hedder Superfone, et dansk firma, som faktisk lavede mange interessante radioer der i midten af 50'erne op til omkring 60-65, indtil det lukkede. Den her den er så med rør, og den er fra 1958. Radioen her, den har indbygget anodbatteri og blødbatteri nede i bunden her, og det gjorde stadigvæk, at man kunne have den med i hånden, fordi der er en lille hang oppe i toppen, og så kunne man så tage den med ned til stranden, og så kunne man så sidde der og høre noget musik sådan som aften og sådan ting. BO transistorradioen, vi ser her, det er BO's den første, og den kom i 1959-60. Og den var jo kun med AM, fordi på det tidspunkt kunne man ikke, eller der havde man ikke transistorer, der kunne gå op i de høje frekvenser, som FM det kræver. Og den radio her hos BO, den kostede i 59 455 kroner, hvilket i 2021 priser svarer til 6.400. Den næste vi ser her, det er Danmarks første radio med FM-radio i transistorudgave fra et firma, der hedder Bravura, også en dansk fabrik. Og den kostede så 620 kroner, fordi der var FM på. Og det svarer så i 24 priser til 8.500 kroner. Men et virkelig fremskridt, fordi man havde sin FM i Danmarks Radio siden 51. Og så kom BO så med en radio herover. Den kom de så med i 61 med FM på. Og den kunne fås i alle mulige farver, både rød og den her grøn, og man kan også få den i grå, og man kan også få den i hvid. Den sidste herovre, det er en fra et dansk firma, der hedder Lennart og Laursen, og den er meget festlig i udseende med det røde udseende, man har her. Og den er også fra 61-62. Og den er designet af en, der hedder Ib Kofod Larsen, fordi dengang, der krævede man, at radioerne var mere sådan stuevenlige og lidt pænere at kigge på, så man krævede, at de var designet af en rigtig arkitekt. Pladespilleren her kom fra Philips af i 1952, og den kan skifte 10 plader, både 78'er, singleplader og LP-plader. Hvis man valgte at bruge 10 LP-plader dengang, så havde man faktisk 10 gange en halv time spilletid, uden at man skulle røre grammofonen. Radio, TV, grammofon og båndoptagersamlingen stammer jo
oprindeligt fra Teknisk Skole Ringsted. Den har vi vores elever faktisk bidrager med. Ja, fordi når de afleverede apparater hos kunden, blev der sagt, jamen hvad så med det gamle? Kan I ikke tage det med? Og det tog de med hen til de lærere på skolen, der havde lavet en radiobranchesamling, som begynder i 63. Vi samlede i mere end 60 år, og det er meget, meget vigtigt, at vi lavede nogle registreringer. Det gik i første omgang ud på håndskrevne ark. Så vi laver nogle skilte og nogle skemaer, men det er meget svært, når man kommer op over 800-900 apparater, og det var ret vanskeligt. Vi begynder at indse, at der skal startes på en database. Det bliver nu, når vi kommer op i tiden, vi stifter Radiohistorisk Forening i 1993, så begynder vi at tænke i at lave denne database. Og det ender op i nogle skilte, hvor en masse informationer er utrolig vigtige. Nu står vi her foran vores Korsbækstue med Lise Nørgaard som centrum. Det er jo noget af det, vi er utrolig stolte af at have lavet her på museet. Og så kunne vi jo tage frihedsbudskabet, som er et tema, og det må være meget passende, at det er med en Marconi-radio, som er fra type årgang, og ja, den kostede dengang 800 kroner. Det er nogle af alle de ting, vi registrerer om hver eneste apparat. Databasen er i dag vokset ganske meget, og vi har på vores centrale lager, som ligger 5 km uden for Ringsted by, der har vi i dag registreret næsten 4.000 apparater, og det er vanskeligt at holde styr på det, hvis ikke man fuldstændig har tjek på alle apparattyperne. Derfor er den database tilgængelig for alle, der kan gå ind på vores hjemmeside. Men udover at der er årgang og pris, ja, så laver vi en omregnet pris, hvor vi ifølge Dansk Statistik, de er desværre et år bagud, men prøver at regulere op hvert år. Det betyder, at i udstillingen, som vi er i nu, der er der udstillet ca. 800 apparater. De 800 apparater, ja, de skal jo have et nyt skilt hvert år, hvis de skal være der til næste år også. Og det er en meget stor opgave, som vi tager ganske alvorligt, fordi folk er meget interesseret i at have disse skilte med prisen, indkøbsprisen og nu-prisen. Mange entusiaster spørger, jamen, har I ikke mere end de 800 apparater, vi har sådan gået og glædet os over her? Og dertil må vi sige, jo, det egentlige lager, hvorfra vi vælger, der er 4.000 apparater. Jamen, kan man komme derud, og det har vi jo ikke mulighed for, så det gør vi ikke. Så har vi altså tænkt, vi kunne jo sætte en skærm op, der laver en karusel-rundvisning på vores lager. Og det er faktisk det, vi har her, hvor vi med fornuftigt mellemrum skifter fra her en BRO-grammofon fra 1978, ja, så springer den helt tilfældigt, og så til en transportabel AM-radio fra 1945. Man kan godt se, at der er nogle stilbrud og virkelige forskelle. Og det illustrerer lidt af, hvad der er i den samling. Så det giver vi en mulighed for i hvert fald at vise lidt af, hvad der er på vores store hovedlager. Jeg synes, jeg vil vise jer den her højtalerdemonstrationsanlæg, vi har fået lavet her, som er indrettet sådan, så de gæster, vi har på museet, de kan selv vælge og læse lidt om hver højtaler og høre med musik, hvordan de spillede på den årgang, de nu er fra. Og det var jo altså det med højtaleren, det var et stort spring. Det, man kom fra som revolution, kan man sige, da højtaleren kom, det var jo sådan en gang hovedtelefon her til én person. Og ungerne skulle helst holde deres mund, for at fatter kunne høre radioavisen. Men nu blev det jo pludselig muligt for alle i stuen, eller for så vidt på en hel plads, at høre lyd. Og vi tager en af dem fra, der er en Philips højtaler her. Den levende stemme hedder den, og den synes jeg, vi skal høre. Den er fra 1927.
Og der er altså forskellige eksempler. Der står lidt om højtalerne her på vores plade. Vi har jo for eksempel Rødspætten, for at tage en anden. En fin højtaler fra også der 5-26 stykker. Det var en Laurits Knudsen, en dansk fabrik. Og den synes jeg lige, vi snupper med her. Vi springer op i 1932 og får en Magnavox højtaler at høre. Og det er altså grundlaget, det var jo Magnavox, et amerikansk foretagende, som eksporterede til hele verden. Og det fører os frem til det næste, vi skal se på. Men nu hører vi lige Magnavoxen. Hvordan siger sådan en højtaler fra 32? Jamen, det med højtalerne, vi har kigget på. Hvor kom det dog fra, og hvordan gik det til? Det var som en knægt ned fra Falster, der hedder Peter L. Jensen, der var meget glødende interesseret i al elektroteknik, og gjorde sig dygtig inden for det, og rejste i en ung alder til USA. Og men sandt, om ikke det lykkedes ham derovre at opfinde højtaleren, som jo er fremstillet i milliarder af eksemplarer efter den tid, og egentlig er jo stort set uforandret fra hans opfindelse. Og han skabte firmaet Magnavox derovre, og de eksporterede højtalere til stort set hele verden. Og her i Danmark blev det også eksporteret til, og firmaet begyndte så midt i 30'erne selv at producere nogle radioer, og solgte Magnavox højtalere selvfølgelig. Men det var faktisk det firma, der over årene udviklede sig til at blive radio- og fjernsynsfabrikken Eltra inde på Frederiksberg. Og det er faktisk der, jeg selv var i lære fra 64 til 69. Jeg har besøgt museet flere gange, og der er altid forskellige ting at kigge på, altså nye ting at opdage. Og det fede ved det er også, at der alle dem, der arbejder her og er her, de har noget at fortælle om apparaterne. Og så at apparaterne også bare virker, og det ikke er bare noget, der står og samler støv. Og det kan vi for eksempel se ved den jukebox her, så kan jeg lige prøve at afspille et nummer. Jeg synes, det er super fedt at være her, fordi man kan ligesom se alle de gamle radioapparater og de gamle grammofoner. Og så synes jeg også, det er fedt at se udviklingen fra, hvordan det hele startede, og hvordan det så ser ud nu. Selvom meget af det måske ikke er min musik, så spiller det jo super godt, som I kan så høre her. Det lyder jo fantastisk, alle apparaterne. Så. Skru lidt op i stedet. Så skal vi kigge på Radio Mercur. Det kan ikke være alle, der kender det, men vi havde faktisk reklameradio i Danmark før i tiden, nemlig fra 1958 til 62. Et skib placeret ude midt i Øresund, som sendte på FM-båndet og sendte den nye musik, som Danmarks Radio under ingen omstændigheder ville have noget med at gøre. De ville kun have Kammersanger Holm, og andre mennesker ude i byen, de ville gerne høre både Elvis Presley og mange andre, Bob Marley og hvad det hedder alle sammen. Og det kunne de, når de lyttede til Radio Mercur. Vi lytter til Radio Mercur. Der var den. Radio Mercur vil blandt andet bringe dem. Ja, velkommen til vores lille Mercur-rum, som jo altså skal illustrere de her reklameudsendelser, der blev sendt fra 58 til 62 under meget afvekslende forhold. Personalet på skibet blev udbyttet en gang om ugen. De var derude en uge ad gangen og havde lidt køjerum og lidt ting og sager. Og det var jo nogle af de kendte fra senere Danmarks Radio. Sådan en som Pedro Biker for eksempel og forskellige andre, der var ansat derude. Entusiastiske, dygtige folk, der kunne få det til at køre, fordi myndighederne lagde jo alverdens ting i vejen for deres arbejde. Men det lykkedes dem, og store penge var der som ikke, selvom det var reklamefinansieret. Deres afspilningsapparater var ganske almindelige Philips-maskiner, som folk havde stående hjemme i stuerne. Ikke noget professionelt grej, men det hele blev indspillet i en villa inde i Gentofte, og så kørt ned til en fisker ned i Skovs Hoved, der sejlede det ud til skibet.
Og det drejede sig om, at det her skib lå stille i vandet. Der var tonsvis af granit og beton i bunden af skibet, så det lå lavt i vandet for at få det til at ligge stille. Og så var det spændt ned med anker, en 3-4 anker for at holde det fast. For antennen skulle gerne, der stod på en høj mast, den skulle gerne stå stille oppe i luften, sådan så folk ikke fik et svingende signal inde i deres radio. Så det var en af, under skarpt blæsevejr og sådan noget, der kunne det jo ikke rigtig lade sig gøre. Der svingede signalet altså alligevel. Men de sendte fra morgen til aften hver dag. Og så kan vi for eksempel lige høre en lille reklame ting herfra. Lad os se en gang, hvad vi har. Fona først, Fona størst, Fona i hver gade. Alle går til Fona først, for der bliver alle glade. Vil de have en radio, der både er transportabel og autoradio, så skal de have en ny Transarena med FM. Hos Fona får de den for kun 20 kroner om måneden. For de er så flinke hos Fona. Ja, det er skibet, og der er jo antennerne op på den høje mast der, som skulle sende signalet ind over København. Det kunne jo høres, hvis man havde en rimelig god antenne ude på store dele af Sjælland. Indtil myndighederne der i august 62 fik skruet en lov sammen, som det kunne lade sig gøre og konfiskere skibet og slæbe det ind i Skovs Hovedhavn. Og så måtte det altså være slut. De havde ellers kæmpet bragt imod på mange forskellige måder. Her har vi 70'er-stuen. Det er, ja, der har vi B&O TV, der står og viser børnefilm på den tid. Og så har vi ellers alt fra små kassettespillere, som jo kom frem dengang, og op til de store båndoptagere. Det er jo de år, hvor der virkelig kom store forstærkere, store højtalere, kæmpe højtalere herovre. Så der kom virkelig noget mere lyd på, end der gjorde i det, vi har set fra 60'erne. Så har vi 80'erne og fremad herover, og det er jo alt lige fra de små Walkman, der kommer frem der, som ungerne render rundt med, og senere Discman, og så begynder det digitale udstyr også at komme der. Men stadigvæk store forstærkere, store højtalere, og vi kan da lige spille lidt på sådan en CD'er her. Det her, der har vi Philips første CD-spiller. Noget af det bedste, der nogensinde er fabrikeret faktisk. Og den spiller rigtig godt. Her har vi så vores tv-udstilling, og det er jo tv fra 50 og fremad. Det var sådan, at tv startede i Danmark i 1951, og alle skulle være klar til forumudstillingen i 1950. Og der kan vi se nogle af de første fra Eltra og B&O prototype, som var på udstillingen i 1950. Nogle kan måske huske, hvis de så krøniken, at der blev udviklet et tv netop til udstillingen, og det var med stort besvær i den film. TV blev som sagt introduceret i Danmark i 51, i første omgang jo kun i Københavnsområdet, og så i de følgende år bredt ud over hele landet. Der skulle master ud i de fjerneste kroge. Det er det klogt at holde sig til til halvanden times udsendelse per dag. Vi har ikke koncentrationskraften sikkert til mere. Og hertil kommer det kulturelt alvorlige, at børn og unge har vanskelighed ved at løsrive sig fra billedskærmen. Vi har også en Carmen-Køhlers udlejning her. Det er et apparat fra et LL fra 59, som har været udlejet til filmen Carmen-Køhlers. Og sådan prøver vi at holde liv i det hele. Når man har så stor en samling af apparater, som vi har samlet igennem de der 60 år, så er det altså skønt, at det også kan bruges til noget. Derfor skal vores apparater i vid omfang kunne fungere. Og en serie som Hvornår var det nu det var, de skulle jo bruge apparater fra et bestemt årstal. De ville også gerne have apparatet og låne, således at man kunne vise det, og de ville også gerne nogle gange have, at det fungerede. Så det var vel egentlig starten til, at vi nu kunne begynde at leje apparater ud. Igennem årene har vi
nu lejet apparater ud til 28 tv-serier, film, og der er hele tiden en sådan på vej. Og det er altså en stor fornøjelse. En af de første, som vi lejer ud til, som opdager, at vi er der, det er Bille August-film, Åndernes Hus med Meryl Streep. Den er optaget i Danmark, store dele af den. Så udover, hvornår var det nu, det var, så har vi altså også denne her Åndernes Hus-film. Men så kommer der så en lang række af danske filmplakater. Undervejs, faktisk allerede i 2002, bliver vi kontaktet af Danmarks Radio, som har et ønske om at lave en efterfølger til Matador. Jeg kan sige, at det blev med krøniken godt 6 års omtrent fuldtidsarbejde. Vi istandsatte 600 apparater, og vi opbyggede en radiofabrik og 2 fjernsynsfabrikker inde i København med transportbånd. Det er vores vennestykke. Og når jeg står foran Maj-Britt Særens kostyme, så er det jo selvfølgelig, fordi vi også har mødt Maj-Britt i forbindelse med optagelserne. Og det er jo en dejlig bellakjole, hun fik iført sig som optakt til den allerførste optagelse med fjernsyn i Danmark. Bella-fabrikken starter som en radiofabrik, og vi opbygger radioer fra bunden med chassiser og komponenter og damer på båndet, men nu vil de gerne have fjernsynet i gang. Så her har vi altså starten til vores vennestykke, fordi det er altså faktisk sådan, at vi leverer 50 fjernsyn fra 1956 af samme type. Så vi bliver altså en helt omfattende sag. Station